Jeg kan huske lige, da jeg kom ind ad døren allerførste gang, så følte jeg mig bare hjemme. En efterskole med det hele. Da jeg kom fra folkeskolen og så til efterskole, det er fuldstændig op at køre over. Fordi vi er venner med vores lærer, det er virkelig fedt. Også når man går her, så kan man mærke, hvor godt et sammenhold vi har, og hvor fedt det bare er. Det er en kristen efterskole. Det betyder meget for mig i hvert fald, fordi jeg tror virkelig, det gør fællesskabet bedre.